Jeg vil forsøge at lave en masse videoer. En hvordan jeg danser, en hvordan jeg synger, en hvad mit bedste talent er, og noget med venner og hvad ved jeg. Jeg har lavet en hvordan jeg danser. Jeg har ikke lavet en hvordan jeg synger, og jeg har ikke lavet en med mine talenter. Jeg fortæller mine talenter. Jeg kan lave helikopter, men jeg sagde sådan. Og så er jeg, hvad det nu lige hedder, hypermobil. Så. Det er cirka. Det er bedre, når man sidder med. Gør det lang afstand. Benene op over hovedet. Hvis det er sådan, når jeg sidder lidt ned. Min mobil, så kan jeg og så kan jeg ikke mærke min finger. Og hvordan jeg synger, det vil jeg ikke vise i denne video.